是有很难的。
16 har vi Victor Eskommer fra Tome fra København mod Felix Petersen fra Amager, og det var bord nummer 16. I har selv kommet og blevet holdt op og blevet højt væk. Er okay, Nina? Jeg tror lige, at jeg hænger kravlen der. Hvordan skal jeg lave det? Det er jeg selv. Det er selv. Ja. Der trækker på min. Og så har han dårligt på. Jeg har vundet nu. Jeg har ikke nogen gang i kravlen. Vi var frivillige dommer til kravkampen i gang i B. Det var frivillige dommer. Ja, men det er regnet med. Der er ham, der er hernede. Han er ikke med i andre spil. Det er kun de tre, vi skal se på. Og det er efter, så kommer de andre, der bliver ikke sammen. Vi må ikke komme fra det. Det er derfor, de kommer med. Ja, det er okay, så er det jo nu. Så det var på 16. Så du være med mig? Det er på 16. Хорошо, хорошо.
Ciao! Thank you.